Ja, goddag. Det er fra Judy Svendsens hyggelige lejlighed, eller hvad hedder det, huset, eller det lille hus her i Søborg, Gladsaxe. Bagsvær. Hvad var? Bagsvær. Bagsvær hører det under, ja. Det hører under Bagsvær, ja. Og vi skal i dag, skal vi se på noget af kreativiteterne, som Judy arbejder med. Og hun har stående her på bordet, Judy, eller du har stående her på bordet nogle kopper, kan jeg se. Ja. Og disse kopper, det er noget, du sidder og laver. Det er det, ja. Herhjemme. Ja, det er det. Det er og en stor hobby, jeg har. Det er en af de store hobbyer. Ja, du har en, mange. Jeg har rigtig mange. Du har rigtig mange, ikke? Ja. Og det du har snakket om, du vil tage det her apparatur med op i vores klub lørdag den 22. Ja. Her i august, mellem 10 og 14. Og så vil du prøve at lave nogle kopper deroppe. Og jeg vil demonstrere, hvordan man laver sådan en kop der. Demonstrere, hvordan man laver en kop, og så er der vel også mulighed for at bestille en kop. Det kan man, ja. Ja. Det er, og man kan få sit eget motiv på, helt som man vil. Ja. Man bestemmer selv, så hvis man har det ønske, så kan jeg lave det også. Ja. Og der kan man sige noget om sådan en pris? Eller? Ja, men jeg kan sige så meget, at en kop den koster 50 kroner. Ja. 5 koster 200, og 10 kopper koster 350. Ja. Og som sagt igen, med helt sit eget motiv på, hvis det er det, man ønsker. Okay. Det var så den ene af graviteterne. Oh, ja. Og så har vi noget her andet stående på bordet, noget maling, og der ser jeg, Inga, hun har også inviteret med herned. Og det er meningen af Inger Schleicher her. Hun skal dekorere den her figur. Og det er jo også en, du har lavet, ikke, Judith? Jo, det er det. Det er lavet af beton. Det er beton. Som jeg støber i form. Ja. Og så maler sig bagefter, ikke? Jo. Og så skal Inger komme op i klubben. Og så skal hun sidde deroppe på og stadigvæk om lørdagen den 22. Og prøve at dekorere denne her dame, som vi kalder damen i skoven, pigen i skoven, på stuben. Og så står der en ved siden af, som Judy også, den der hun selv dekorerede. Kan du prøve at tage den op, Judy? Det kan jeg godt. Det var en, som Inger hun fik i et fødselsdagsgave. Ja. Som, det her betonting her, det har jeg også lavet i flere år. Ja. Man holder så lige en pause med det nu, der måske er blevet en lille smule kedelig, ikke? Jo. Så, men det er sjovt arbejde. Ja, du laver mange figurer jo, ikke? Jeg laver rigtig mange figurer, ja, det gør jeg. Så, men det er så lige en pause lige nu, hvor jeg så starter på kopperne igen. Så starter på kopperne igen, ja. Ja. Ja, det bliver også spændende med de kopper jo. Ja, det gør det. Og jeg hører også noget, det er en hel familie, der har købt en, et helt sæt. Ja, men jeg har solgt rigtig mange af dem. Ja. Det har jeg. Ja. Så. Så det bliver spændende på lørdag. Ja, det gør det. Og I er velkommen begge to jo til at komme ned og få. Og få en rød knækkerpølse måske. Knækkerpølse. Ja, det ved man ikke. Det ville nok være rigtig godt. Eller en kop kaffe eller te, ja, ikke også? Det er jo det. Og så håber vi, at der kommer mange mennesker den dag. Det gør vi. Det gør vi bare. Ikke? Det krydser vi fingre for. Det krydser vi fingre for. Det er jo et stort arbejde at lave sådan noget her. Altså. Ja. Så vi håber på, at der kommer rigtig mange. Ja. Også med hobbyer også for eksempel, jo. Ja. Ikke? Som kan sætte sig ned og vise, hvordan de gør. Ja. Det kunne være rigtig rart også, måske at jeg kunne lære noget nyt. Det ville jo være fint. Ja, selvfølgelig. Så det kan man dog lære hele livet. Ja, men det er jo det, man gør, jo. Ikke? Det er det, man gør, ja. Så. Men nu vil jeg lige afbryde her, og så vil jeg lige prøve at forklare en anden ting, vi også skal lave på lørdag. Ja. Så jeg siger tak for denne gang her sammen med Judy og Inger. Ja, vi siger selv tak. I Bagsvær her. Ja, ja. En cykelig hjem. Hun har jo maleri, og hun maler jo også her, og det kan man jo se her. Hun er jo kreativ både med maling, og det er jo fantastisk, man kan lave så mange ting. Og det er det jo virkelig. Okay. Ja. Ja, men så går vi også i gang med en konkurrence her, hvor vi skal tegne nogle forskellige passionsblomster. Og Inger, hun er ved at lave en skabelion af sådan en passionsblomst. Og så er det meningen, at man selv skal lægge farver på denne.
på denne passionsblomst her. Og så har vi tænkt os, hvis man nu alle sammen giver en femmer og kommer ned i en kasse, så kan man få den, så har vi et sammensat et dommerpanel, og de udvælger så en, der bliver vinder, og vinderen får så alle de penge, der er kommet ind i kassen. Og nu har Inger lavet sådan en fin labion, så skal den bare farvelæses. Prøv en gang at tage den blomst op, Inger, i hånden, hvordan den ser ud, og vise den om. Okay, vi fundet en idé også. Hun har sådan nogle andre ting liggende. Hun er jo kreativ hele tiden. Men så har hun noget liggende, sådan nogle ting, man også kunne gå ind og lave måske. Men det er bare det, det er størrelsen, så kan der ikke være så mange på lærere selvfølgelig. Så skal vi have flere lærere måske. Det er jo et ret stort billede, det der. Ja, man kan jo få dem i forskellige størrelser jo. Altså, og hvis man er nybegynder i det, så skal man jo ikke købe det største. Nej, nej. Men tager du nogle forskellige ting med? Ja, men hvad det hedder det her for eksempel, det er det, vi kalder en stencil. Så nu kan jeg prøve at pille den ud af den her, så man måske bedre kan se den. Den kan man så lægge op på sit lærred. Og så kan man tage en dubbeting, en lille svamp, og så kan man dubbe sådan rundt om. Og så kan man jo lave forskellige farver på, for eksempel heroppe, der er hjerter, det skal være rødt, ikke? Og svanerne hvide. Altså, men det er jo noget, som jeg muligvis kan demonstrere, når den 22. Den 22. lørdag, den 22. mellem 10 og 14. Ja. Ja. Men det kan måske nok være en idé af nogen, der kunne synes, det var interessant, ikke? Ja. Det kunne du godt tænke sig. Ja. Og så vil det måske være smart, hvis de nu havde nogle lærere stående derhjemme og tage det med, fordi så kan de jo tage det med, når det går. Ja, eller så kan man bare øve sig på et stykke karton eller et eller andet. Ja. Bare for at se, om det er noget, man gider eller hvad, ja. Det ved jeg ikke. Jeg synes bare, sådan nogle ting, det er meget sjovt. Ja. Så, men jeg vil gerne demonstrere det, hvis der er nogen, der er interesseret i det. Ja, okay. Der var en ting mere til den dejlige, flotte dag. Det var lørdag, håber vi med vejret og det hele, ja. 22. august og en lørdag. En fjerde dag. I kommer ikke til at kæde jer. Judith får sådan en sæt i hånden her, som vi kalder nybegynder sæt. Og deri, der er pensler og de farver, man skal bruge. Og det kan man så købe hos Harald Nyborg, eller man kan købe det hos Panduro. Jeg tror, det er billigst i Harald Nyborg. Men der er alle farver og pensler, man skal bruge som nybegynder. Og så er det jo ikke mange penge offer. På at komme i gang i hvert fald. Så kan man komme i gang, og så kan man sige ja eller nej, men det er noget for en. Så det er en meget god måde at starte på, alt det her. Og det var bare lige det, jeg kører ind på og sige. Jeg tror, det koster... Ja, hvad koster det i grunden? Jeg tror, det koster 174 eller sådan noget nede hos Harald Nyborg. Og 249 i Panduro. Men jeg må ikke hænge mig op på prisen. Men det er en god ting at starte på. Så kunne man lige skal købe billigt der nede i Harald Nyborg. Så har man det hele jo. Ja, tak for denne gang og velkommen på lørdag. Hej.